som om den lige har fået et ekstra hak op her på finaledagen. Folk er virkelig klar til en fest. Alt er på plads. Oj! Lasse Danmark! Og så kommer der en perle aflevering fra Mikkel Hansen til Lasse Svand. Her gør Landin det rigtige snummer, Sander Sargussen. Hele Jyske Bankboksen, den gynger simpelthen, de sejler op ad åben. Nikolaj Øres, så kom han også på måltavlen. Nu kom det. Danmark er verdensmester i herrehåndbold. Det var en magtdemonstration af Nikolaj Jakobsen og hans udvalgte. Og ved at tude det ene øjeblik, mega stolt andet øjeblik, og bare lyst til at tage en rigtig stor fald. Det er noget, man drømmer om som helt ung. Åh, men fuck, hvor er vi gode, mand. Fuck, hvor har vi spillet en vanvittig turnering. Det er jo verdens bedste håndbold, vi ser her, der spilles af de bedste hold i verden. Det her, det er for Danmark. Jeg håber bare, at der skal være fest. For det her med os. Det er jo en fest, og vi skal jo fejre hele holdet. Det er vanvittigt, det må jeg sige. Er ubeskriveligt. Det her, jeg ved sgu ikke, hvad jeg skal sige, altså. Danmarks nye verdensmester. Wow! Kom med. Fedt. Prøv at se, hvor mange mennesker, der står i bydende kulde og støtter os. Det gør en stolt. Jeg siger det bedste til mig og mine venner. Ja.